dagen med os. Vi sætter rigtig meget pris på, at I dukker op. Lad mig starte med dig, Bam. Juraen, den løber rundt i dine år, og årsagen det må være, at juraen er blevet en stor del af din DNA. Du er dygtig. Du er nørdet. Du er altid villig til at lære andre, og din dør står altid åben. Og så har du alle dage taget dig tiden til at hjælpe. Så tusind tak til dig, far. Og tillykke med de mere end 50-årige advokatbranchen. Og så synes jeg, vi skal skåle for dig. I forhold til mig selv, så var onsdag den her uge dagen, hvor jeg har været ansat i huset i hele 25 år. Jeg konstaterede nemlig allerede i min gymnasieår, at min fucked up hjerne, den følger med mig, uanset hvor der er, den begynder mig. Men heldigvis, der har jeg verdens bedste ægtefælle, for uden Martin, der vil jeg helt sikkert ikke have stået her i dag. Så tak til dig, Martin. Jeg elsker dig, og du er det allerbedste, der er sket for mig. Alt det her, jeg lige har snakket om, det fører mig jo frem til, det er, der fylder hos mig, og fylder hos mig det sidste år. Det er nemlig, at vi alle sammen på kontoret fejrer, vi går over til en 4-dages arbejdsuge. Heidi, hun sagde jo nogle ting til mig, efter hun sagde op, og så gik det ellers over stok og sten. Jeg vågnede vitterligt op fra de døde, og så mærker jeg så meget kærlighed til alle de mennesker, der var en del af det intense forløb. Så tak til jer. Og vores fælles drøm, det er at skabe et succesfuldt advokathus i konstant udvikling med baggrund i den her 4-dages arbejdsuge. Vi tror nemlig på, at det er fremtiden, og at vores evne til at arbejde fokuseret samtidig med, at vi får tid til at dygtiggøre os og udvikle os om fredagen, vil tiltrække glade og værdifulde kunder og dygtige kollegaer, fordi rammerne for et lykkeligt arbejdsliv med ansvar for egne sagsområder, kunder og sager, at de vedvarende skal være til stede. Så tusind tak til alle jer, der er nuværende medarbejdere. Og uanset hvad, så er jeg sikker på, at vi i hvert fald her i huset altid vil huske den her dag som et skridt i retning af en bedre fremtid for både vores medarbejdere og for jer som kunder, og så selvfølgelig for virksomheden.